Jeg hedder Niels Kaler, og jeg er lige nu freelancer på et internt projekt ved Mjølner. Og det, som jeg er hyret ind til, det er, at jeg er en frontend udvikler, hvor vi laver Angular udvikling. Og det er så det, jeg bruger det meste af min tid på. Hej, mit navn er Vincent Bremer Vjørno, og jeg er embedded softwareudvikler. Lige nu arbejder jeg på et projekt i Randers. De har et eksisterende produkt, som kører på et Linux-platform. Så den her gang det er med C++ og lidt Python. Jeg hedder Louise Kjeldstrup, og jeg er selvstændig konsulent inden for testmanagement og projektledelse. Jeg havde fornøjelsen af at arbejde sammen med Mjølner fra august 2019 til maj 2020. Min rolle på projektet var testmanager og PO, så jeg hjalp med at få defineret kravene og få specificeret, hvad der skulle testes for, at kravene ligesom var opfyldt. Hej. Det er faktisk nu næsten et år siden, at Mjølner, eller faktisk mest specifikt Ken, lukkede mig fra en rolig og tryg forskningsverden og ud i en brutal virkelighed som freelance konsulent. Så det var sådan med en vis spænding, at jeg skulle tage skridtet. Og derfor har jeg været glad for, at det ikke bare var gennem Mjølner, men blandt Mjølner folk, at jeg kunne starte som freelancer. Jeg blev lynhurtigt grebet af den her hold-on her, og at nu skulle vi arbejde sammen og supportere hinanden for at kunne bedst muligt nå i mål med det her projekt her. Så det var en fed start, og noget, jeg synes, der kendetegner Mjølner. Og det har været en fantastisk oplevelse med en masse fede mennesker, og det er jo sjovt at være inde på Mjølners kontor og sidde her og have den daglige gang sammen med de andre kære medarbejdere, der er, og har været en fantastisk oplevelse, og synes jeg, at vi har haft det rigtig sjovt. Og det har været meget inspirerende at arbejde sammen med de her dygtige mennesker, som nu også jeg har fået lov til at sidde på team sammen med. Så alt i alt så har det været en helt fantastisk oplevelse at være med til at bygge noget her hos Mjølner. Ja, og så har det også været fedt, at der er så mange jokes. Altså man kan slet ikke være med. Så det er bare fedt at være en del af sådan en sjov miljø, og så får man lyst til at tage på arbejde og måske også levere lidt ekstra. Det har altid været en fornøjelse at samarbejde med Mjølner. Vi har altid haft god snak, og vi finder altid en god løsning for begge parter igennem god og ærlig kommunikation. Det var helt fantastisk at arbejde sammen med Mjølner. Jeg lærte simpelthen så meget. Jeg kan godt se i dag, at der var nogle ting, der var jeg virkelig en noob. Men super tålmodige, skønne mennesker, der lærte mig op i nogle af de ting, som jeg ikke lige havde helt styr på. Så var der heldigvis nogle andre ting, som jeg havde godt styr på, så jeg håber også, at jeg fik lært lidt den anden vej. Det er sådan, når man er testmanager, at så får man tit en yndlingsudvikler. Det er ham, der altid lige kan fikse det hele og sørge for, at alting det spiller. Men hos Mjølner, der havde jeg ikke én yndlingsudvikler. Det var alle udviklere, der var min yndlingsudvikler. Jeg har aldrig været på et team før, hvor alle udviklere var så dygtige. Så det var simpelthen bare en fornøjelse at arbejde med test. Fordi det spillede bare.